Hej, velkommen til Amager. Vi er ude på Birketinget nummer 2A. Vi er oppe på 3. sal. Og vi står i en etværelses lejlighed på 44 kvadratmeter, som jeg lige har fået til salg, som er fuldstændig nystandsat, og den kommer til at koste 995.000 kroner, og den har for 1.538 kroner i månedlige ejerudgifter. Den er som sagt fuldstændig nystandsat med badeværelse, med køkken og gulve og det hele, så den er jeg rigtig meget glad mig til at vise frem til jer. Så lad os kigge en tur rundt. Og hvis vi starter i entréen, der har vi en lille indgangsentré, hvor der er et plads til garderobe, der er et lille spejl, ikke kæmpe stor, men den er ikke desto mindre. Og hvis vi så bevæger os ind i værelset, i etværelseslejlighed, så giver det sig selv. Østvendt vindue, kæmpe stort vinduesparti, dejlig fransk entré, som vi kan se her. Og der er rigtig god plads herinde. Der er rigtig mange muligheder for både spiseplads, seng, sofa, hvad man ellers har lyst til. Vi er lige rundt herude, kigger lidt ud af udsigten. Der er noget morgensol herfra. Der er ellers rigtig god udsigt ud til hele vejen ned til sydpå. Køkkenet, hvis vi begiver os hen mod den del af det. Det er sort snedkerkøkken med hvid koriander, bordblade. Det er ikke lige frem. Der er sparet dejligt med glaskeramisk kogeplade og indbygningsovn. Og nyt Siemens køleskab. Badeværelset, også helt nystandsat, meget smagsfuldt gjort, og det er det med facetslibede hvide, blanke pistolfliser og der er på væggen, og der er italienske mørke klinker på gulvet. Også herude kører den mørke træfarve igen med underskab, skuffer, toilet naturligvis, og kæmpe stor bruse niche, hvor du har både bruse og du har et stort tallerken brusehoved. Det var Birketinget. Det var lige en hurtig fremvisning, men hvis du har lyst og har fået mere blod på tanden til at se lejligheden, som bare står snor lige, så skal du ringe til os. Det gør du på 45 95 10 27, eller du kan skrive til os på 2830 @estate.dk. Så finder vi ud af en aftale og kommer ud og kigger på den her rigtig fede lejlighed. Vi ses!